Jeg vil vise her, hvordan man kan lave lineær regression i GeoGebra. Vi har givet en opgave, som lyder: på en bestemt ø har man hvert år i en årrække udtaget en stikprøve blandt de lam, der skulle slagtes, og målt den gennemsnitlige slagtevægt for disse. I en model kan udviklingen beskrives med en lineær funktion. F af x er lig med ax plus b, hvor f af x betegner lammenes gennemsnitlige slagtevægt målt i kilo til tidspunktet x målt i år. Bestem tallene a og b ved regression og tegn residualplottet. Der er så givet noget data her i opgaven, så for eksempel i år 0, det år man har startet med at måle, der har den gennemsnitlige slagtevægt på lammene været 41 kilo. Jeg starter med at indtaste data herover i GeoGebra. Hmm. Toogfyrre komma 2, 42,7, 42,4, 44,2, 44,4, 45,7, 46. Nu er alt dataet indtegnet i regnearket her i GeoGebra. Hvis man ikke har regnearket vist til at starte med, så vil GeoGebra måske se sådan her ud. Så skal man lige op i vis og så markere regnearket, så man kan se det. Når alt data er indtegnet, så markerer man data. Alt data skal markeres for at komme med i regressionsanalysen. Så går man herop, gå herop under værktøjet i GeoGebra og markere dernede på pilen, så man får menuen frem. Og så skal man vælge regressionsanalyse, altså ikke den der enkel variabelanalyse, der lige kom frem, men man skal markere i regressionsanalyse. Så kan man se her, at det er korrekt, at al ens data er kommet med. Man kan lige skrue ned her, tjekke, at det hele er kommet med. Og så trykker man analyser. Jeg vælger lige at skjule min tegneblok her, så jeg ikke har så mange vinduer. Så kom det her billede frem her, en dataanalysebilledet. Og det kan man også godt lige vælge at åbne i. Man kunne godt vælge at overføre det her punktblok til tegnblokken. Vi lader det ligge her. Det er så et punktplot over al ens data. Og vi kan se, at vi kan godt allerede nu forestille os, at punkterne vil passe fint med en ret linje. Hernede i regressionsmodel, der vælger man så mere lineær. Og så bliver den bedste rette linje tegnet her oven i punktplottet. Og vi kan godt se, at den her rette linje, det ser ud som om, at den tilgodeser alle punkterne meget godt. Vi får også spyttet funktionsforskriften ud for den her model, og den hedder altså y er lig med 0,64x plus 40,7956. Så vi har altså fået givet funktionsforskriften, og dermed a og b. Vi kan jo aflæse, at a her er 0,64, og b er 40,7956. Og ud af det kan vi jo aflæse, at ifølge modellen, der vil slagtevægten jo til starttidspunktet være 40,7956 kilo, og at slagtevægten i gennemsnit vokser med 0,64 kilo per år. Det var så svar på spørgsmål A, altså bestem tallene A og B ved regression, altså 0,64 og 40,7956. Til spørgsmål B, der bliver man bedt om at tegne et residualplot. Og et residual, det betyder faktisk,
Hvor stor afstand er der mellem vores givne datapunkter og grafen for vores model. Så for eksempel hvis vi kigger hernede ved år 0, så ligger vores datapunkt jo heroppe. Så vil residualet i det punkt være den lodrette afstand fra datapunktet og ned til grafen for modellen. Og det kan man vælge at få vist i sådan et residualplot. I GeoGebra hedder det residualdiagram. Hvis man får vist residualplottet, så viser det rent faktisk afstanden, det er ligesom om, at vores graf for modellen er projekteret ned her på aksen, så den viser altså afstanden fra datapunkter ned til grafen for modellen, altså vores residualer er vist i det her residualplot. Et residualplot, det skal helst være tilfældigt. Altså punkterne skal ligge tilfældigt spredt om aksen hernede. Hvis der er en systematik i punkterne, så kan det tyde på, at man har valgt den forkerte model at modellere ens data med. Men hvis det er tilfældigt spredt som her, så vil det sige, at residualerne jo ligger lidt spredt fordelt rundt om grafen for vores model. Og det vil vi gerne have. Det tyder på, at det er et godt modelvalg. Desuden så vil vi jo gerne have små residualer, altså små fejlafvigelser mellem vores datapunkter og vores model. Og det ser overordnet ud som om, at vi har ret små afvigelser her. Der er lige et punkt, som ligger lidt længere fra. Men overordnet set så ser det ud som om, vi har nogle små afvigelser, og at de ligger spredt fordelt omkring vores graf. Og ud fra det, så kan vi sige, at det ser ud som om, det er en god model, vi har fået lavet til at beskrive vores data, altså til at beskrive udviklingen af den gennemsnitlige slagtevægt som funktion af tidspunkt